Åh. Der var ikke, der sidder og klipper sådan lige nu. Det er fucking klip, det der. Det er så godt. Ej, det så godt ud, det der. Jeg kan bare prøve at gå efter A. Jeg er der næsten. Oh, enemy! Enemy! Oh my god. Yes! Kører også lidt op og ned af alt. Do I have a choice? Not really. Not anymore. Hvor skal vi hen? Sten. Jeg kan sige sten efter jeg har kørt over den. One job. Det er Martin, man skal huske at tjekke sin hjørne af det spil her. Jamen. Fuck! Det er for mig. Bare bliv der, bliv der, bliv der. Wow. Så Han bliver du banker. bare most af ham. Han voldtager mig! Hallo, mand! Det er ikke fair fight, det her. Slap af, mand! Hold da op, du får tæv. Jeg forstår ikke, du siger. Ej, bare rolig. Jeg kører bare træt. Jeg kører bare lige træt. Jo, Hvor mange kills kom du på i sidste runde? det er med, der kører marter. Det er mig. Hvor mange kills kom du på i sidste runde? Ej! Og af den grund er jeg ude. Fucking lortespil, mand. Okay. Og der er nogle vægge, man kan springe i luften. Oj! Så, har du nogen? Yep. Det var den mest akavede fight, jeg nogensinde har været i. Jeg er her. Jeg har sat lys. Åh, shit! Wow. Martin. Jeg tror, jeg nåede for ham. Det var du også herude, mand. Stay with me, brother. I'm patching you up. Jeg kan forstå, det piper derindefra. Det er ikke der, vi lige har været. Wow. Det fik jeg på klip, det der. Det så fuldstændig vanvittigt ud. Løb for helvede! Kevin, er du okay? Nej! Gå væk! Gå væk! Kevin, løb! Kevin, løb! Oh, what the hell? Sad. I said no. Oh! I didn't touch Yes. it. My god. Ow! Jeg logger on på dig. Det kan jeg fucking. Dude. Så gør det! Jeg hader dig så fucking meget. Du sagde selv, så gør det. Du sagde selv, så gør det. Over Maria.
Jeg hader dig. Og af den grund er jeg ude, Victor. Du skal jo ikke gøre det! Fucking idiot. Den grund er jeg ude. Klip. Peace. Peace among worlds. Fucking peace. No! No, no, no! No! Betrayal. Jeg har den. Reloading! Back online! Nej. Jeg misser! Jeg misser! Du havde den. Klip. Bird. Sweet. Bird. I'm free. Fuck! Hvem fik jeg? Det var Martin, eller hvad? Jeg havde så meget håb på, at du ikke havde set mig. Oh, fuck! Det er rigtigt, du kan se den, når jeg aktiverer den der fucking... Ej. Du har også lige en tur i vandet her. Karakter? Hvor fanden kan jeg ikke... Jeg tror, du skal have højre klik. Nej, fuck! Ej, hvor det latterligt. Jeg er så usel, mand. Martin, kom her. Du er så dum. Martin, kom her. Oj. Perfect. Jeg er klar til at nakke fly, der flyver i røven af mig nu her. Skal jeg gøre det? Har du ikke landet på toppen af den der? Jeg ved ikke, jeg tror ikke, han følger han efter mig. Så må bare se noget. Og han flyver efter mig i røven nu. Nej, Sam der. Hvis du kommer tilbage, og så flyver lige over mig. Jeg skal ikke komme her. Jeg dør nu. Mere til venstre. Ja. Yep. Fuck, jeg mistede de kontrollen over flyet. Åh! Critical aircraft destroyed. Du. Ja, jeg er ude. Det gik sgu hurtigt. Martin, af alle mennesker, der kunne sige det, du lige sagde der er den nok den eneste, der ikke kan sige det. Nej. Jeg er netop den eneste, der kan tillade mig at sige det. Nej, hvis du det kan du udfører ikke. mig, Jeg har været længere tid inde i Victor, det her hvis du udfører mig, Victor, hvis du udfører mig, så kan jeg fandme godt sige, så er det rigtigt, så er det fandme gået stærkt, det er fandme gået stærkt, Victor, nej, Victor, jeg er den eneste, der har rettigheden til at sige det i den her samtale, i din omgangskreds, så er jeg den eneste, der har lov til at sige det, jeg er den eneste, jo. Niks. Jo, jeg er Victor. Jeg er den eneste, der kan tillade mig at sige det. For når du udfører mig, så er det fandme hurtigt.
Ja, gå med dig, din fucking wanker, mand. Se mig hedder vi. Og jeg er bedre end alle andre. Så derfor kan jeg godt tillade mig at være et dumt svin, men andre må ikke være dumt svin over for mig. Nå, du er tilbage. Det her, det bliver det vildeste klip, jeg nogensinde har fået. Same. Martin. Hvad laver du? Var du ikke på landingspladsen? Kommer han? Stadig? Jeg kan ikke se nogen. Ja! Yep. Watch out for the black spot. Så stedet kommer. What the fuck? What the fuck? Jeg gider ikke mere! Jesus Christ. Det så fucking godt ud, dog. Nej, jeg drukner Martin. Please klip det. Please klip det, Victor. Det er jeg klippet. By, Abrams. Han kigger kun på mig. Altså om der... Jeg prøver at komme rundt og smide noget på ham. Jeg kan høre nogen, der skyder efter mig. Han kan højere om, han kan ud på vejen her, Elias. Okay. Nej! Nej! Jeg har ham! Martin, No! du! Fuck, det er heldigt, det der! Jeg er lige revusheret på ham, mand. Jeg bliver jagtet nu her. Where the fuck you at? Ja, kan du flyve over mig, Victor? Ja. Det her gode marker. Jeg ser ham, han er ikke han er i gang med at dreje. Nej! Og op for byen af, det er klart. Han kommer ind der. Nej, Det var en 2S6'er. Critical! Du ramte Martin! Hold da op. Oh my god, what the fuck, du klipper, mand! Teamwork, Martin. He going down. He going down. Aircraft destroyed! Jeg kan godt gå ind close, så det bliver nok, så er det måske bedre med det 100 skud. Fuck! Ja, få mig på. Bag dig. Så får du... Der kommer også fra den anden side af, bare så du er opmærksom på det. Fik ham. Så. Der er en tilbage mig. Og så får du... Ja. Ned ad bakken på dem. Ja. Good. Yes. Reloader. Kommer ind hot ham lidt. Jeg er nede. Han er over til venstre. Er du stadig i live? Meget lidt liv.
Nedkæmpet. Sådan, godt gået. Se om jeg kan Jeg recover. håber, jeg løber lidt op ad bakken, tilfælde at ham der han kommer udenom. Jeg løber også op ad bakken. Jeg sætter en sort marker, der hedder drop. Jamen kom mod mig, kom længere den anden vej, på den anden vej. Ellers så løber du lige ind i ham, hvis han kommer den vej. Det er der. Ja. Du bare skal ligge der i en Jesus busk, eller Christ, hvad der mand. er. Jeg har også brug for at æde. Der, jeg ser ham. Hvad så? Det er fresh. Der røg min lyddæmper. Ja. Jeg går fucking Måske execute. bare her. Få op dæk mig. Smed dig ikke i busken. Ja. Go. Stay alive. Thanks for the ride. Vældig god flanke på her i forhold til så du er der, nice up. Du er ret bag dig. Ja, tæt på dig nu, Anna Tully. Ja. Der er trees her, og der er åbent ude til højre. Jeg holder i line. Jeg løber op til tårnet der. Modtaget. Lige så godt forsikre sig, at det ikke der er en fuckhead, der sidder heroppe. Ja. Jeg fortsætter. Jeg troede, jeg så en landmine. Det var sådan til stove. Til hvad fuck er der? En landmine på en bil. Prøv lige at lave en drive-by nede langs kystvejen, bare for at se, om der kommer noget hernede fra. Det er fint. Jeg har den længere heroppe fra syd. Øj, på mig! Eat shit, bitch! Ja. Upgrade. Han stod i en busk. Hvordan fuck kunne han være så dårlig til at slå mig ihjel? Jeg er næsten ikke skadet. Nej, Det er fint. prøv bare at holde overwatch. Tjek din carrier. Late carrier. Fandt den anden herovre. Ja. Kom op mod dig. Op du en til? Ja. Til 64. Ja, han kigger rundt om hjørnet mod mig. Jeg går på! Åh! Martin, din idiot. Nu har du ham! Ja, jeg har fået crit på ham. Fuck on hans tricks. I'm sorry. Tak for min indsats. I'm sorry, little one. Martin, altså, vi lige har svaret allerede ved at køre rundt om siden på ham, så det der virkelig gjorde ingen forskel. Jeg går på! The end.